Hej. Tror du på nogle overnaturlige ting? I så fald hvilke? Hvem er at spørge? Ja, det skal jeg lige til at spørge. Okay, vi starter på. Ja. Tror I på overnaturlige ting? Ja. Ja, jeg gør også. Hvad tror I på? Jeg tror på sådan noget som ånder. Og så tror jeg på en måde, at der er aliens inde på Area 51. Har I oplevet noget? Men hvorfor tror du på, at der er aliens? Fordi de siger rygterne, og jeg har Aliens, læst om det- det. aliens, Jeg har det- læst om det. aliens, Og det findes hold kæft, hvad spurgte du om? Har I oplevet noget? Jeg har oplevet noget, ja. Må vi høre? Jamen, Hvad jeg ved ikke om man vil kalde det overnaturligt, eller Hvad man vil åndeagtigt, kalde eller det. hvad man vil kalde det. Hvad har du oplevet? Men jeg har faktisk oplevet noget med Kalle her. Hvad? Må vi høre? Hvad er det, vi har oplevet? Hvad? Ja. Ja, det er dig, der sidder og snakker nu. Må jeg sige det der, du sagde til mig her den anden dag? Cut! Action! Not i gang. Spørgsmål. Action! Cut Kender I nogen, der har oplevet det? Nej, vi kom fra, hvad vi har oplevet. En busse, de skal lige. En bajer. Har I oplevet noget overnaturligt? Altså, ja, det har vi jo faktisk op til flere gange. Her. Det har vi. For eksempel, der var en gang, hvor min mor hun ikke vidste, at jeg røg cigaretter. Der fulgte han mig altid lige op til byparken, hvor vi altid så lige sad og røg en lille cigaret, inden jeg skulle hjem. Så, Det skulle så gik vi derop en time før jeg faktisk skulle hjem. Og så var det faktisk det, at så lige pludselig, så sidder han og tænker på, hvordan bliver glas egentlig lavet. Han sad og tænkte på fuldstændig ligegyldige ting. Så lige pludselig, for helvede, det er det lus. Og lige pludselig så ser han en hvid skikkelse gå til venstre. Cut! Nej, det er jo rigtigt. Nej, det er jo rigtigt. Nej, vi skal lige fortælle det med de der mennesker, der er. Nej, ja, det fortæller jeg med. Har du kottet? Nej. Nej, bare det Okay, her. så ser han... Nej. Fortsæt. Har du kottet? Nej, fortsæt. Ja, han ser en hvid skikkelse gå til venstre, og så en sort til højre. Lige pludselig, så tisser han på min bukser, faktisk. Og så Det var mig. Så lige pludselig, så begynder han at blive mærkelig. Vi er jo sammen med Anne også. Det gik vi så. Så lige pludselig, så vi blev bange for ham, fordi han var så mærkelig. Vi troede, han var besat. Vi troede, han var besat. Så er det godt, hvis jeg holdt bagud, mand. Så havde jeg gjort en tjeneste den anden. Så vi troede, han var besat. Så løb han efter mig. Og blev bange. Og så løb jeg. Det skulle også Og så sidder han på en bænk. Eller en trappe, faktisk. Så sidder han så lige pludselig. Og vi kiggede ikke på ham eller noget. Så sad han bare sådan der. Og så kunne han faktisk tage, han plejer kun at kunne tage 2 armbøjninger, men der kunne han faktisk tage 10. Og så sagde han til mig, du møder 4 mennesker på vejen hjem. Og det gjorde jeg. Kan du lige filme her i Woody? Prøv lige filme her i Woody. Han er helt sort. Nå, tredje spørgsmål, tak. Kender I andre, der har oplevet noget? Ja, altså jeg kender jo ham, og så kender jeg Anne-Marie. Og så min stedfar Jens, han påstår jo, han har set 2 UFO'er. Den ene af dem, det var i Odder, og den anden af dem, det kan jeg ikke huske, hvor det var, men det påstår han. Ja, og jeg vil gerne lige pointere en UFO, det der, hvor aliens lever. Så hvis det lever aliens, er der også UFO'er. Så du skal bare lukke røret med det der. Men det er jo rigtigt. Nej, UFO og aliens, det er det ikke. Aldrig nogensinde opfundet. Håber I på, at der er noget overnaturligt på jorden? Ja, Ja, på en måde, fordi ellers så kan man jo ikke rigtig have noget at tro på, vel? jeg vil gerne lige sige, jeg giver ham ret i det der, og så også fordi, at det giver jo ligesom lidt spænding her Det i giver livet, lidt ikke? spænding Det er i blodet, så det kan pumpe rundt i Det er, kroppen. du skal lade være med at stå så tæt på mig. Det generer mig. Hvad er det film mig for? Hej. Ja, så. Ja, helt ind på ham. Fortsæt. Tror I på liv efter døden? Det tror jeg faktisk. Det er fordi, at her når man dør, det vil være træls bare at dø. Så bare dø, ikke også? Ja, så bare dør, så noget, ikke også? Så bare dø, så var der ikke noget mere. Cut! Det er jo godt, at der er Og det noget... samme tror jeg. Ja, så er det jo godt, der er noget at tænke på, at man kan, når man ligesom er blevet skudt eller kørt ned, eller... Det tror jeg også på. Kvalt, eller Det tror jeg også. Så tak for jeres interview. Det var slet.